Når jeg bygger en karakter op, så er det vigtigt, at den karakter bliver udsat for så meget modstand og så stort et pres som muligt. Og har den her baggrundshistorie, hvor man hiver alting op. Man hiver en masse følelser op af den baggrund, og man hiver en masse af psykologien op. Caroline Branner, som på ydersiden er den her stærke, funktionsdygtige 12-talspige, som bare sejler igennem. Hun mistede sin lillebror, da hun var 16, og han var 12. Han fik leukemi. Hendes far var læge og så det for sent. Så broren døde. Det har været med til at definere hele hendes liv, for hun var 16 år. Og det er en af grundene til, at hun er blevet den her spiderpige. Fordi hun ligesom skulle fikse verden. Hun skulle redde alle børn i verden. Fordi hun ikke kunne redde sin lillebror, så kunne hun redde alle børn i verden. Så derfor er hun også blevet epidemiolog og ikke bare praktiserende læge, fordi hun skulle i hele verden. Så hun har den historie. Det er hendes bløde, bløde punkt, som forklarer rigtig mange af de handlinger og de beslutninger, hun træffer. Derudover så har hun også en mand, som er far til hendes barn. Han hedder Jasper. Og han er sådan en type mand, hvor man udefra set vil sige, hvad laver hun med ham? Altså 75 kilos dødvægt.